Jeg kan simpelthen ikke forstå, at folk de siger, ja, men økologi det er rigtig fint, men så når man kommer op til båndet deroppe, så er der ikke nogen økologiske varer. Den her ko her, ikke? Den har haft det godt. Den har fået lov til at rende rundt på marken. Den her ko her, den har ikke haft det så godt igen, vel? Men det er ligesom om, at folk de bare lukker øjnene, og så snakker vi ikke mere om det, og det er ikke mit problem. Vi bliver nødt til at hjælpe hinanden med at købe de økologiske ting. Hvis vi ikke hjælper hinanden med det, skal grundvandet så smage af svømmehal. Det er en økologisk ost. Det er lige før, man kan lugte det igennem plastikken, ikke? Netto. Lige ud af posen. Hvorfor gør det så svært? Vi skal jo i virkeligheden bare gøre det simpelt. Jeg vil lave en kartoffelmad. Prøv lige at se her. Til kartoffelmad, der skal vi have brød. Lad os tage lidt af det. Vi skal have mayonnaise. Og den er ovenikøbet ægte. Og smadret, det er lige præcis som da jeg var dreng. Pakket ind i sølv. Hvor er det smukt. Vi skal have karse. Karse er godt. Der er den. Smukt. Så mangler vi sådan set kun én ting. Det er karsen. Netto. Lige ud af posen. Hvis vi skal have noget hakket kød, det er en af de mest fundamentale fødevarer. Hver eneste dag i radioen eller aviserne, så kan man høre noget om, hvor giftigt det er, hvor farligt det er. Hvordan har den ko haft det? Jeg orker ikke at være nervøs. Jeg orker ikke at være ængstelig. Giv mig en agurk. Lad os udfordre skæbnen. Uden at læse fødevaredeklarationen. Jeg har ikke engang skyllet den. Og så nu er du ikke bange? Eller? Hvis jeg dør, så dør jeg under alle omstændigheder. Netto. Lige ud af posen.